Endelig er det tid til at gå hjem og wanke lidt. Du bliver her og wanker med mig. Og du kommer. Jamen, jeg har ikke tid i dag. Jeg skal nå hjem og knalde med Kim. Nej, hun laver læbesæk med Bonnie. Plus run! Og så det kan hun ud og fortælle mig om det. Ja. Her er en seddel med, hvad hun skal gøre, når hun optager. Dit grimme svin. Det skal jeg nok huske. Din kasseklippet freak. Altså, jeg mener, du ser totalt dum ud. Stillinger. Hej Kim, har du prøvet at optage læbesex før? Ja, selvfølgelig har jeg det, din grimme luder. Skal du så med hjem og lave en, der er ekstra hot? Vi kan tage run med. Lækker stregeren, ved du godt, hvor stor en pik er? Ja, hvad for en pige ved ikke det her på skolen? Ja, eller drenge for den sags skyld. Jeg har hørt, at Josh Bank ikke kan gå en uge efter. Svans, jeg kunne da gå 2 dage efter. Better me. Ses med bad, hvis du er tændt. De er frækkert. Hej. Og hvad en bitch. Hej, spidspat. Hej, kæmpe lem. Hvad så, røde fjerpe? Hej. Jeg vil have filet. Det sker også senere. Problemet er, hun er for stram. Det tror jeg ikke, du skal regne med. McDonald's fanatiker. Du kan bare sutte bakkens pik. Husk det. Woo! Jeg satte en appelsin. Ja, jeg racer med en banan. Den blå bandit har slået til igen. Hallo, kan du ikke lige få den der veteranerne til at holde kæft? Vejen, der øver sig på sit nummer. Jeg dartede. Hvad så, fæser? Hej, mit navn er Leon Lombardo. Tysnat, jeg øver mig på mit nummer. Stønder! Ja, det skal der vel også være plads til. Hvor skal jeg skide? Ja, vi har et glimrende toilet her i vognen. Jeg har selv lige været derude i 2 timer. Øj, det var dejligt. Fuck, jeg skal skide.